Man! Al kulten er væk! Pis! Fuck, hvad skal jeg gøre? Vi har ikke flere kult. Hvem fanden kan jeg ringe til? Politiet? Vi skal jo på det fucking kult cruise. Pis. Og vi kan ikke få leveret flere. Vi skal have fat i nogen. Det er Kols, man! Det er dem, vi ringer til. Det er Kols, de hjælper altid. Telefonen ringer sgu. 4-5 minutter, ikke? Hallo? Det er Christian Bolle Høje Middelfart. Er det Kols? Ja, det er det Colts. Fedt. Kan I ikke komme så hurtigt muligt? Alle mine kult, de er stjålet, så vi kan ikke komme på kult cruise. Vi kan ikke sørge for at komme med det samme. Drenge, hvor er det Høje Middelfart, der bruger for jer selv? Lad os rykke. Hvad sker der? Jeg sidder og kigger overvågningskameraerne. Han er der. Det er jo Røde Tyr. Rød Tyr. Det er superskurken over alle superskurke. Vi må efter ham. Vores ærkefjende. Efter ham, drenge. Find ham, så kommer I med på Kult Cruise. Jeg har alle jeres guld. Så er han død. The Colts! Op på skulderen. Så er der ikke nogen, der kommer til hende. Det var godt, vi fik ordnet ham med Røde Tyrmanden. Ja, han kommer ikke til at genere igen. Nej, det er helt sikkert. Ja, fandme godt. Så er vi... Skål på det, dreng. Ja. Endnu en sejr. Der er ikke noget, The Colts ikke kan gøre. Nå, så er der kun Kult Cruise tilbage. Ja, det er sgu godt. Ja. Damer. Må der nogen, vi skal ud og redde det ud? Det kan vi jo håbe på. Vi klarer det meget godt. Det er damer. Det er koldt! Kom og red mig! Hører du? Må Kai-pigen bruge for hjælp? Hun ligger på togskinnerne. Lad os rykke. The Colts! Ej, hvem var det? Rød Tyr! Hvad gør vi? Vi må efter ham. Ved du, hvor han er? På marinaen! Afsted!
Det er jo faktisk ret god til at ramme. Er det en hest, vi har fået her, eller hvad? Nå jo. Det håber jeg da. Ej, må jeg få en ny bluse? Hvad Mikkel Bjørn kommer ind også? Filmer du? Nej, men Tom, du skal sige go! Ja, go! Hvad sker der? Cut, ved rammer. Helvede! Nu. Ramming er færdig. Okay, vi kører! Go! Ramming er færdig igen. Pause. Han er sammen. Pause til Ramming. Kom nu, Tom Cruise! Er vi klar? Rabeck, er du klar? Ja. Du klar? Ja. Go. Ah!